spor på stedet, så der er ikke noget mere som her. Og så er der fortsat et dybt dyr på vej med lydspor. Hvis du kommer på Sydmotorvejen, har du ikke bare dykket imod meget dyr. Det er mellem frakostet 46, 6 købning og frakostet 47. Og der er faktisk også en melding om, at højre spor er spærret i øjeblikket. Og så ved vi godt, det er nye tager. Ja, yes. Den her karakteristiske lyd, som man kan vende med sig. Yes. Naturligt i den bar. Hun er her, hun synger Nights With You. Thank you.